fik. We're no longer controlling. Nå, Claus, hvor er du på vej hen? Claus, hvor er du på vej hen? Jeg er ved C. Det er lidt som om, du fandt på det. Jeg er ved C. Nej, jeg skulle lige se. Ja, du skulle se, hvor du var. Ja, man! Kasper, Ja. vi nakker X-ball, ikke? Jo. Lige så snart jeg finder ham, så skal jeg nok skyde ham, det er helt sikkert. Det skal ikke tage mig 2 sekunder, det er helt sikkert. Hvor er du henne? Jeg vil se. Er du ved se? Det er jeg måske også. Muligvis. Det er ikke helt sikkert. Du lægger dig bare der, gør du. Den fik jeg lige i hovedet, den der! Holy shit! RPG skulle lige på krydderen. Jamen, jeg synes, der er mange, det kan være så godt. Kasper! Jeg vil se ud ved den der highway. Nej. Det er lige det sted, jeg kender. Om læger. Der er en fucking Amtrak. I can patch you up. Hvad er de fjender henne, mand? Jeg prøver bare at finde Claus, men han gemmer sig, den lille tøsdreng. Jeg vil se. Jeg har ret rundt ved C i 20 minutter. Ja, jeg er også ved se. Hvor fuck er du henne? Ved den der highway. Der var jeg da lige ude, der var der ikke den eneste. Men der er jeg nu. Altså yderst, ikke? Jo. Highway. Jeg følger efter dig, godt lav. For højt motorvej, eller det her. Jeg kan ikke se ham. Ja, ikke. Gemmer du dig bag lastbilen, eller hvad? Nej, jeg er lige kommet hjem. Machine gunner. Nå, der var der en. Er du sniper? Kasper, han driver gæk med os, han gør. Nej, der var en, der lige løb. Han sidder og camper et eller andet sted, det er stensikkert. Okay, der... Ja, ved den der for højt motorvej. Han ligger... Hvad fanden laver han og camper der, den Objective has been neutralized. Hvor er han henne? Jamen, det var bare en. Nej, shotgun! Fucking bøsserøv! Hold kæft, men jeg gik fra 8-1 til... Nu har jeg 9-4, det er fandme ikke særlig godt. Claus, hvor er du henne? Delta is Det er now ours. sindssygt. Ja, jeg er ved den der for højt motorvej. Jamen, jeg retter rundt dernede. Der er ikke nogen mennesker for helvede. Jamen, jeg er ved en lastbil. Okay, jeg kan se skiden, når jeg Er er der i den zone. kører der en crosser i nærheden af dig? Ja, det var jeg kunne lige høre. Ej, hvor laver du sjov. Nej, jeg kunne lige høre den. Den sus forbi mig. Hvor fuck er du henne? Hey, where do you think you're going? Get back here, soldier. Ej, hvor driver du gæk, mand. Nej, Jeg har rendt rundt og ledt efter dig en halv time. jeg er nede ved B nu. Ved højt motorvej. We've lost objective Delta. Kasper, kan du se ham, eller hvad? Ikke endnu. Men der er en hernede. Jeg ved ikke, om han døde der. Ja, der kører på crosseren, Claus. Nej, det er det ikke. Jeg sidder stille og ruller med ben. Jeg sidder stille og ruller med ben. Jeg laver ikke noget. Jeg stod der overhovedet ikke på ham, Kasper. Jeg fortæller sandt. I can confirm objective Bravo is now ours. Var det dig? Nej, de kan starte helt derovre, mand. Hvad fanden? Så er Prøv det lige at se, derfor... så skal jeg redde dig, mand. Hvad sker der? Eller okay, det kan Kasper, så er det derfor, at vi ikke kan se ham. Det er, fordi han ser meget længere ud, end vi kan finde ham. Claus, når vi går derud, så siger den jo warning, leaving area. Nå, jamen jeg sad inde ved B. Det kan ikke passe, jeg har lige været med til at tage B. Er vi på samme hold? Hvad er I US? Ja. Nå! Er du rykket over, eller hvad? Nej, jeg er hele tiden med på det her. Din fucking idiot, mand. Man. God griner, mand. Fucking idiot, mand. Har vi gået ved siden af hinanden, eller hvad? Hvordan kan du undgå? Jeg tror, vi har ligget og gået ved siden af hinanden. Jamen, jeg kunne ikke se Claus på vores hold, fordi han lå helt ned, sådan så man skulle scrolle ned, du ved. We no longer control objective Charlie. Det er Det er fandme dumt.